Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så har jeg min lille søster med. Og ja, i dag så skal vi snakke om nogle ting. Og hvad man har gjort engang. Hvad vi har gjort engang. Som, ja. Man har fået lov. Og jeg håber ikke, at du har gjort noget af mig, som jeg ikke må. Fordi det kommer nu, og du skal være ærlig. Og ja. Og inden vi lige starter, så vil jeg rigtig gerne have, I like og subscriber til min kanal. Og jeg vil også gerne have, I skal subscribe til min lille søsters kanal, der kommer op frem her på skærmen. Og det kan være rigtig fedt, hvis I lige subscriber til os begge. Og ja, vi prøver i hvert fald at være en af de gode YouTubere, og virkelig gerne vil gøre alt for det. Så ja. Vi prøver også på at være en virkelig rar YouTuber. Ja, som min lille søster siger, det er rigtigt, så ja. Vi har overkøbt nogle nye mikrofoner i morgen. Ja, den her mikrofon, den er fin nok. Det er ikke fordi den er dårlig, men det er bare fordi der er en ledning, og det synes jeg bare ikke rigtigt er så godt. Ja, den kan sidde på torvet, og det kan den her ikke, men vi prøver lige med den her, så ja. Okay, vi vender tilbage lige om lidt, når det er. Okay, nu er vi tilbage igen. Og hvad du starter? Skal jeg sige nogle ting til dig? Nej, du skal sige, hvad du har gjort. Okay, jeg har engang taget sodavand ud og spørge. Okay. Og ja, inden I lige begynder med mig, ikke også? Så skal I lige hurtigt like og subscribe endnu en gang, fordi vi kan ikke bare lave videoer. Vi gider ikke lave videoer uden nogen grund. Det er ikke fordi vi har lyst til YouTube, men det er bare fordi vi laver så meget arbejde for det, og vi får næsten ingen visninger for det. Og det er selvfølgelig fint nok, at vi ikke får nogle visninger. Det er også sjovt at lave, men det er også bare sådan, vi prøver på noget, ikke også? Men ja, sådan er det jo bare. Men ja, nu skal vi til mig. Jeg har gjort næsten det samme som dig, Emma. Jeg har taget 2 sodavand. 2 sodavand, uden at jeg har fået lov. Og ja, altså, det er fordi, jeg var tørstig og gad ikke magte vand. Men jeg tager vand hele tiden. Jeg kan lige så godt indrømme, det var hjemme hos min far, så han tænker ikke så meget over det. Hjemme hos din far? Nej, det var så. Nå, nu er det dit tur. Okay. Jeg har prøvet at være op til klokken 4 om natten, men min mor vidste det godt. I hverdagen. I hverdagen? Hold op. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal sige, men jeg kan sige en ting. Faktisk har jeg gjort det samme som hende også. Jeg har været op til klokken 3, 2 om hverdagen. Ja, det ved jeg godt. Jeg ved det godt, men prøv, jeg kan ikke finde på nogle ting. Og det er sket. Det er sket. Og ja, det synes jeg faktisk også er lidt, for jeg kunne ikke sove. Det er jo en søndag. Hvis I kender det, så kan du komme om I kan sove om søndagerne. Fordi når man har været weekend, så sidder man og slapper af og sådan noget, så er man vant til det jo. Og, ja, sådan er det jo bare. Nå, ja, det var det. Jeg tænkte, vi også lige kan sige nogle ting om os selv. Ja. Jeg er rigtig bange for mørke. Er du virkelig Er du virkelig bange for mørke? Ja, det er jeg. Hvorfor? Fordi det er virkelig skønt. Ja, faktisk. Hvordan kan du egentlig være bange for mørke? Jeg synes bare, der er scary ting i mørke. Det er også lidt, men jeg er ikke bange for mørke. Altså, jeg tør godt gå ud. Det er ikke for det. Tør du det? Okay, tør du gå ud nu? Udenfor? Ja. Nej. Altså klokken, hvad er klokken? Den er 1:30. Nå, 1:30. Ja. Vi filmer 1:30. Okay, vi laver lige en til. Altså, vi skal ikke snakke om os selv, vi skal faktisk. Har du nogensinde gået ud? Hvad? Har du nogensinde gået ud? Om hvad? Nu, sådan cirka. Jeg skal være ærlig. Uha. Okay, jeg siger... Nej, jeg har ikke gået på den her tid nu. Jeg
har ikke gjort den her tid. Men du siger det. Jeg siger det ikke. Den er kommet ud med, så nogen kommer til at vide det. Jeg har ikke klokken nu her, og så været ud til klokken 3. Det er sindssygt. Jeg håber, det er en rigtig god brud. Vi har lige snakket sammen. Du er en klam brud. Det er fordi... Ja, men vi skriv i kommentarer, vi gerne have en part 2, og ikke glem det at like og subscribe, fordi så glemmer du faktisk at se min video. Så gå ned og subscribe til hende her. Hun bliver rigtig glad også. Det kommer og lige så her. vi ses. Peace!